Se, Tommy er faktisk et meget komplekst projekt, som der kan siges rigtig, rigtig mange ting om. Så hvis man virkelig skal i dybden med det, så bliver det faktisk lidt langstrakt, altså, fordi men det kan man ikke komme udenom, fordi der er så meget i den. Der er så mange betydningslag i den, og alene omkring dens tilblivelse er der en ret interessant historie. Og der er også en flere ting, man kan hive fat i der og trække op omkring, hvad det hun tidligere havde lavet, hvad det var for nogle ting, Townsend gik og tænkte i omkring alt det her, hvad det ligesom var, der ledte ham frem til det her projekt og alle sådan nogle ting. Og de får så lavet det her projekt, som altså er meget subtilt og har rigtig, rigtig mange betydningslag, og hvor man ligesom kan blive ved at finde alt muligt i den. Og nu nåede vi det ikke i 9 eller 19, er det jo så. Nu er vi i 20. Det var så det år, hvor The Who lavede Live at Leeds. Også et meget berømt livealbum. Altså i 1970, mener jeg selvfølgelig. Vi forbi 69 kommer til 70, der laver de Live at Leeds, som er et meget, meget berømt livealbum. Og sådan inden for sin genre, altså sådan hård rock, der er det sådan den ene af to, der altid fremhæves. Hvor den anden, det er Deep Purples med Made in Japan. Og hvor altså ligesom hvor man siger okay live albums med hård rock til den øde ø, ja det er altså de to. Så i 71 kommer så den der hedder Who's Next, som også altså regnes for noget helt særligt. Altså mange mener det er det bedste album de overhovedet har lavet. Så sker der ikke så meget i 72, men så i 73 så kommer så Quadrophenia, deres anden store rockopera. Skråstreg-konceptalbum, så det er sådan deres gyldne periode, kan man sige. Eller det er sådan i hvert fald den almindelige vurdering, og det er der selvfølgelig nogen, der er uenige i, at der er nogen, der bedre kan lide noget af det, de havde lavet før, og nogen kan bedre lide noget af det, de lavede efter. Men altså, sådan i den almindelige vurdering, der er det altså ligesom det, der står som deres gyldne periode. Som sagt, altså hvis vi skulle tage efter den her 10-årsregel, så er det egentlig Live at Leeds, vi skulle snakke om, men altså spørgsmålet er, jo, selvfølgelig kan man sige en masse, men det er på en anden måde. Det er bare at sige, at det er et fedt album, og prøv lige at høre den detalje, og prøv lige at høre den detalje, og prøv lige at høre den detalje. Altså der er ikke alle de der betydningsmæssige lag i den. Så hvis vi skal prøve at være smarte, så må det vel være sådan, at vi skal prøve at bruge det her år på at komme fra Tommy til Who's Next. Og tale om, hvad der ligesom forbinder dem, og hvad der adskiller dem, hvad det ligesom var, der var sket med The Who i det mellemliggende år. Fra de laver Tommy til de laver Who's Next. Og hvad det ligesom var. På hvilken måde man ligesom kan tale om, okay, her kommer ligesom næste udviklingstrin. Hvis man altså overhovedet synes, det er det, det er. Men det vil jeg jo nok mene, man kan argumentere for, det er. Så der er nok at tage fat på med at komme lidt i dybden med Tommy, og at så ligesom tage bevægelsen fra Tommy hen til Who's Next. Og det må vi jo så bare se på, hvad vi ligesom kan gøre ved det.